Så har vi en 4-hestes mariner fra ældre årgang. I kan se typenummer her, Marina 4M 6EO, og så står der serienummer, som vi næsten ikke kan læse, lavet i Japan. Og det er en ældre maskine, som er sat ned i et vandbad. Det er en encylindret mariner. Jeg lige prøver at tage huden af den her, med indbygget tank, som man kan se der. Og håndstart og gear vælger på siden. Så det er med rigtigt gear nede i drivhuset. Der er også et par splitter, ekstra splitter til propellen, der sidder der. Så fin maskine. Pæn og velholdt. Der er lige kommet ny impeller på. Vi starter med at åbne luftskruen. 2-3 omgange, så der kan komme luft til brændstof. Så åbner vi for brændstoftilførsel. Sætter den ned på on. Sådan. Hen over stopknappen. Og til chokeren, som vi sætter på fuld gas. Sådan. Så sørger vi for, at starthåndtaget det står i 0. Det kan give fuld gas, men det skal komme over i 0. Og så er det bare at trække snoren. Sætter chokeren på 0. Jeg har fået lige lovlig meget choker. Det er derfor, den ryger nu. Det lugter også lidt af benzin. Nu skal man lige finde ud af chokerstillingerne. Alt i alt en fin lille 4-hestes 2-takts forhængsmotor fra Marina.